Skal vi ikke gå ud? Nej, jeg ved ikke helt. Kom nu, du kan stå her en hel dag. Men jeg ved ikke helt. Kom nu. Okay, lad os gå ud. Hej alle sammen, det er det min nye kæreste, vi skal ud og knø. Ad. Ah, gay! Back it. Kysser. Klart!